Så er vi fandme tilbage igen. Og vi skal ud og køre race. Den her gang er på Malmøbanen, så det skal nok blive pisse fedt. Der er nemlig ikke så langt over, så det er fandme dejligt, at man ikke skal køre 8 timer for at komme op og køre der race. Vi havde en enkelt tur i går. Vi kørte 4.85, og vi må køre 4.80. Så det er skønt. Vi ligger kval 3 nu. Men vi skal ud og satse efter kvalitterne i dag. Vi er klar til at få en dag, hvor vi bare båler, og det samme gør vi i morgen. Nå, vi har lige varmekørt, så vi satte på, at vi snart skal op og køre. Varmekørt, så tjekke ventiler. Yes. Og det spiller fint. Nu tager jeg bare lidt olie af, som er dryppet ned fra, da jeg havde ventilleksler af. Og så skal vi egentlig bare samle den og køle den på jorden. De har så lige ændret fra, at vi må køre 84 til vi må køre 74. Det er lidt fedt, så vi giver lidt mere lattergas. Ja, så nu ser stigen lidt anderledes ud, men det er fedt. Der skal bare have noget mere bål. Ja, så vi er faktisk kørt 4 nu. Skal det ikke passe? Jo, noget af den stil. Vi havde en, der lige kørt 4-7 eller andet i går. Og det er pisse godt. Vi skal bare ud og teste dem alle sammen. Soler vi fandme op. Jeg ved ikke, om I kan høre mig. Det larmer lidt rundt omkring. Folk de er i gang med at varmekøre og gøre klar. Men vi bliver kaldt op, så vi trækker op nu. Og så, så er det jo som I kender det. Burnout, test lattergassen, lige purge. Og så er det bare afsted. Så vi har skruet en lille smule op for launchen med 100 omdrejninger. Og så har vi bakket tænding med 1 grad. Så vi satser på at køre en høj 4-7. Så det er pisse fedt. Så har vi sgu komme op og vende her. Der er lige et par Union Drags, der skal køre først. Og så nogle andre klasser. Og så er det vores tur. Jeg har lige en masse danskere, der skal køre i klassen her før også, så det er meget fedt. Vi må se, om ikke nogen af drengene ikke får noget at give den lidt gas. Det tænker jeg godt. Det er næsten ligesom Frederik Jotte 80'er. Og 2, 22. Det er meget godt klar. I kan selvfølgelig ikke se en skid, men det gik fint. Han kørte 4.78, og det er jo ganske fint. Vi skal gerne ned og køre 74 rent, cirka. Som det ligger lige nu, sådan som jeg forstår det, så burde vi ligge kvalitorer nu, alt efter om der er nogle af de andre pro-streeter, som kører en bedre tid end os. Så nej, kvalitter, kraftedeme. Ja, nu må vi se. Nu ved de andre også, at de må køre 74 jo. Så det giver nok lidt mere gas. 4.78, første tur på dagen. Det er vi sgu ikke brokkes over. Så er vi simpelthen egentlig ved at være der. Vi har fået fronten af og tjekket den, nu skal tjekkes. Jeg har tanket brændstof, og så har jeg lige været nede og ligge. Vi fik en lille smule røg ind i kabinen, og den anden lille smule udtæt for konverteren af, men det er ikke noget, der er et problem. Det er meget normalt på sådan nogle biler her. Nu skal vi lige tømme kasetankene, se om der er noget olie i dem. Og så tror jeg egentlig bare, at vi er ved at være der, hvor vi skal have den ned igen, og så trække op, når de kalder på os. Nu giver vi lige lidt mere lattergas, og så tager vi den derfra. Nej, jeg overhovedet ikke en skid. Jo. Dagens anden tur. Vi har lige givet den 300 dele af sekund længere på gassen, og så har vi ikke rørt andet. Så vi satser på en lidt hurtig udgangshastighed. Så må det være sådan. Vi prøver. Ja, det bliver fucking godt. Okay, det var så anden tur, og der kørte vi 4.7.054. Det er eddermame tæt på at være 4.7 ren. Så vi ramte den lige røven der. Det kan ikke være bedre. Så starter dagen fucking fedt ud. Jeg ved ikke, om I kunne høre mig over min begejstring før, men det bliver sgu ikke meget bedre end det.
47054. Det er bare spidsen. Så det er perfekt. Nu venter jeg på, at Frederik kommer tilbage med den. Eller med både den gamle og bilen selvfølgelig. Så er det bare ind, op, ned om bundpladen igen. Lige rense for gearolie. Tøm kassetankene, fuel og alt det der pis der. Og så er vi fandme klar igen. Reaktionstiden den var på 007. Det kan godt blive lidt bedre. Så hvis han lige trækker et 0 ekstra af på reaktionstiden, så kører vi fandme. Er du god til det? Ja. Så prøver vi sgu igen. Nu har vi dagens tredje tur. Fucking fedt. Skal vi jo se, at vi kan slå vores egen førsteplads, hvis man kan sige det sådan. Se om vi lige kan forbedre den en lille smule mere, men det er minimalen nu. Så hvis vi kan det, så er det man vildt. Og ellers så skal vi bare ud og hygge resten af dagen. Der er chancen for, at der er nogen, der slår vores tid. Den er meget, meget lille. Så det kan ske, men vi får se. Det er bare ud af bål, og så hygge sig. Så det er også fucking kørbare her. Der er styr på det. Det er bare at stige afsted. Man kører en 6-7 gange om dagen. Og andre steder kører måske 4, hvis du er heldig. på vores tur her nu, hvilket er fint. Det er stadig en rigtig god ende. Så jeg tror, vi skal holde os nogenlunde der omkring, og så i morgen tidlig, når vi skal til at køre race, så må vi se med luftfugtigheden og koldt der og så videre der. Vi skal jo helst ikke køre for stærkt, så slår vi os selv ud. Alt godt indtil videre, så er det bare ind og få den splittet af igen. Nogle gange skal man lige tænke over, hvad man siger. Det der med, at jeg var sikker på, at der ikke var nogen, der ville slå vores tid og noget. Det skulle jeg ikke have sagt, fordi vi har Collins hernede, som er fra Skotland. Han slog os med 6-10.000 del vores tid, så nu er han kval 1, og vi er kval 2. Det er fint nok. Ja. Nu vil vi skrue lidt op for lattergassen, eller vi holder den med de samme heste. Men nu har vi lige skruet den, så vi har 200 del af sekund mere lattergas på. Så nu går vi lige op og giver den lidt pif mere. Men der er meget modvind nu i forhold til, hvad der var tidligere. Så vi sætter på, at det passer perfekt. Så må vi lige få førstepladsen tilbage igen. Det kunne være lidt fedt, kunne det ikke? Jo, det kunne være sejt. Hvad sker der egentlig for de briller, der var altid render rundt med? Mine Burberry-briller? Ja. Jeg kan godt lide dem, jeg synes, de er fede. fede. Det er det ikke det? Jo, de er pissefede. Det er vel rimelig godt klaret. 7-6 på en scooter. Det er dag 3, og det er dag, der er officielt race day, kan man sige. I år der købte vi jo kvalifikationer, som I så. Nu det gik lige som det skulle. Så vi er kvalgt 2'er, og nu har vi lige varmekørt. Og nu skal jeg lige til at tjekke ventilerne. De blev stillet her i morges på en kold motor. Så nu piller jeg lige ham her af. Det skal så lige sige, at vi har en kvalrunde i dag. Har vi det? Ja. Okay. Så vi skal lige ud og slå ham Collins der. Det var fedt. Det kunne være sjovt, men vi skal lige se vejret eller noget, fordi det er jo ikke til at regne med. Det kan være lidt koldere her til morgen, men det var i går morges og så videre, så videre. Så måske skal vi bakke lidt på lattergassen. Men vi tager ud og båler, når de har tjekket ventiler, og så tager vi derfra. Jeg kommer i kasketten i dag, for jeg gider ikke blive helt vindblæst. Okay, vi prøver. Vi er trukket op nu. Der var lige lidt run på grund af ventilerne skulle lige stille, så begyndte de kraftedeme med at køre. Men vi er klar. Dagens første kval og sidste kval, så nu skal vi til at køre stigen. Så nu er der lige lidt run på. Vi skal nå at have den hjem og tanke og alting, og så skal vi op og køre igen. Men vi må lige se, hvad vi gør ved den. Nå, vi skal op og køre stigen nu. Så, men ham vi skulle have kørt mod, han har sprunget i luften. Ja, han har brændt et stempel. Så vi får et byrun her, som det hedder. Vi skal køre for os selv. Yep. Så men det er egentlig fint nok, så kan vi lige få en ekstra testrunde her. Vi har skiftet lattergasflasken. Den var ikke blevet tør, men der var ikke lige så meget tryk i. Så det er derfor, at vi kørte lidt langsommere sidste tur. Det er vores teori i hvert fald. Så jeg har lavet lattergassen stå på det samme
tid. Men så har vi bare skiftet flasken, så vi har fået en flaske i med noget mere at gå. Nu ser vi, om vi kan erobre den bedste tid. Det kunne være sjovt. Nu må vi se, om vi kan få det til at du. Vi trykker op for at køre igen nu. Vi får endnu et bypass, og jeg har skruet noget mere op på lattergassen. Så vi prøver igen. Løbe. Vi er i semifinalen nu, så det er jo super godt. Vi havde ikke modstander igen, som jeg nok har set. Der har lige været lidt pres på, så drengene har været i gang. I hvert fald er der ingen skid omkring det her, så men der er blevet skruet lidt og noget, og vi er ved at være klar. Godt snævner. Det er godt. Fedt. Yes. Løbe. Det var sgu noget møg. Nej, det var det da ikke helt. Jo, det var lidt noget møg, vi kører selv ud. Vi kunne da godt have tænkt os ind i finalen. Det er klart. Men altså, det var en god tur. Ja. Så det var fedt jo. Vi fik lige skiftet i det tændrør og skiftet en enkelt tændkabel. Og det gav sgu for meget hug, kan man sige. Så vi kørte 4:69:30, så 7/1000 af et sekund for hurtigt. Vi vandt, men siden vi kørte for stærkt, så tabte vi alligevel. Så det er sur røv. Men nu er det bare ligesom sidst. Så pakke sammen og så sted hjem. Så tak fordi I gad at kigge med. Den her gang. Og der er heldigvis ikke så langt. Så tak for den gang. Ja, vi ses.